Nu tager jeg stolen af den her violin, fordi den er en lille smule for høj, så jeg vil lave den lidt lavere. Hvis man skal bruge for mange kræfter på at trykke strengen ned, så kan man faktisk få ondt i hånden, og det kan også give nogle problemer på senere tidspunkt. Det er en skabelon, der har den rigtige kurve, som stolen skal have, og den kurve overfører jeg så til stolen. Så snitter jeg en lille smule af stolens højde. Så runder jeg kanten, der hvor strengene kører over stolen. Hvis ikke, så vil strengene blive ødelagt, hvis det var en for skarp kant. Først med en lille fil, og så med et lille stykke sandpapir til sidst. Sådan, og så skal jeg bare lave nye riller til strengene. Så vil jeg lægge et lille stykke pergament under E-strengen. Fordi den er så tynd, så hvis det ikke var nu, så vil den skære sig ned i stolen og blive liggende for dybt i stolen. Og så giver jeg en lille smule talcum i rillen, der hvor strengen skal ligge. Det er for at det skal være mindst mulig friktion mellem strengen og stolen. Hvis ikke, så vil strengene trække stolen med frem, når man stemmer violinen op. Sådan, så er strengene kommet til at ligge en lille smule lavere, der gør det nemmere at spille på violinen.